Turbal, mashallah. Jeg kan sige meget, men... Ja! Hvor er det godt! Jeg er så stolt af dig. Jeg ved, du har kæmpet. Du har kæmpet. Kæmper dig til statsborgerskab. Kæmper dig igennem skade. Du kæmper, min ven. Jeg er så stolt på dine vegne. Jeg er så stolt. Jeg er så glad. Jeg ved, det betyder alt for din storebror. Og jamen, prøv at høre. Jeg er hernede, og ved du hvad? Det her, hvor du har trænet, og hvor du har boet. Vi er så mange, der er så stolt af dig. Ej, jeg bliver helt... Nå. Ja. Nej, Turbal, det er... Ved du hvad? Det er så fortjent. Jamen, det gør det altid. Men der, prøv at høre. Er der noget, der er uventet, så er det, at Turbal sidder, hvor han sidder. Manden har kæmpet sig igennem alt. Vi taler om et mindset. Jeg kan høre mig selv i studiet. Så vildt er det. Det er stort.